5 sekunder straf. Jeg havde 5 sekunder straf, det var derfor, jeg ville ikke overhale. Du var bare kør. Så jeg, det kunne være lige meget med at overhale, ja. Jeg ramte Peter ind i bilen. Hvad er vi kørt af tider? Hvad? Du er hurtigst, ja. Jamen, hvad er vi kørt? Jeg har også den hurtigste kar.